Velkommen til en kort gennemgang af en Sindo 2X, en plug and play og alsidig 3D printer, som er nem at komme i gang med. Selve printeren den har et byggeområde på 228x200x300mm, der gør, at den kan løse de fleste opgaver. Den er nemt tilgængelig med to låger. Indvendigt finder man et aftageligt printbord med en intelligent overflade, der gør det nemt at få sin emner til at hæfte på overfladen uden brug af lim. Det er også nemt at afforme, fordi man kan bare knække pladen her, bøje den, og så hopper emnet af. Indvendigt i printeren i begge sider, der sidder der sådan en lille kammer her. Der renser dysen sig selv i automatisk og børster sig af over de her gummiflapper, der sidder på emnet. I hver side af printeren, der sidder sådan en kassette, og inde i kassetten, der har man filamentet. Og med hver rulle filament, der er der sådan en mikrochip her, som registrerer, hvor meget forbrug man har til den enkelte opgave. Det betyder, at hvis ikke der er nok filament på rullen til opgaven, så får man en besked op i displayet og siger, vil du egentlig lave den her opgave, eller vil du ikke? Hvis man gerne vil, så stopper den automatisk printet, når der ikke er mere filament i, og så kan man skifte filamentet ud og fortsætte sin opgave, hvor man slapper. Printeren den har to extruder. De kører på hver deres føring, uafhængig af hinanden. Det betyder, at de ikke risikerer at vælte et print, man er i gang med, fordi de ligger og følger hinanden på printet. Den kan printe med to farver, og den kan printe med vandopløselig support, der gør, at den kan løse stort set alle opgaver. Printeren har indbygget et HEPA-filter. Et HEPA-filter er et allergifilter, der sørger for, at det tager de værste partikler, der måtte komme ud i rummet. Ved at den har en lukket kammer her, er der også en god gennemsnitstemperatur inde i printet. Det gør, at du forbedrer din printkvalitet. Den har selvfølgelig adgang med en USB-stik, den har adgang med Wi-Fi, og den har også et printerkabel mulighed på bagsiden. Indvendigt sidder der et webcam, som gør, at man kan følge sit print, hvis man er online. Tak fordi du så med.